Der var engang for meget længe siden et lille kongerige på slottet. Både kongen, han var en fin konge, som for det meste var i strålende humør. Jeg er så i godt humør. Kongen havde naturligvis en dronning. Hun var også meget fin og meget kongelig. Hun havde så flot noget tøj på, at hun knap kunne bevæge sig. Jeg er en fornem majestæt. Kongen og dronningen havde den yndigste datter. Prinsessen ville også gerne være fornem, og hun var lidt træt af, at hendes mor og far skulle bestemme over hende. Hun var jo nærmest voksen, så hun ville gerne snart finde sig en kæreste. Jeg keder mig. Jeg vil have en kæreste, som der kan få mig til at grine. Og klog. Slottet havde de mange forskellige mennesker ansat. Der var en skriver, der gjorde meget stas ud af at gentage alt efter kongen. Skriveren skrev alt ned på hans blok, og han sørgede for, at det var i orden i det hele. Hvis der kom gæster på slottet, var det også han, som sagde, nærmest råbte til kongen, hvem han fik besøg af. Jeg melder kongen til ankomst. På slottet var naturligvis også en kokkepige. Hun havde altid meget travlt, fordi hun skulle lave alt maden til fornemme kongelige. Hun var rigtig god til at holde styr på mange potter og pander på samme tid. Hun tændte godt op i komfuret, så alle på slottet altid kunne holde varmen. Sikke alt det mad, de kongelige spiser. Mens havde prinsessen sin helt egen hofdame. Hun sørgede for, at prinsessens tøj altid sad perfekt, og hun pudrede hende lidt i hovedet, hvis prinsessen skulle friskes lidt op. Hun sørgede også for, at prinsessen kunne følge med i, hvad der skete uden for slottets mure. Jeg ser i, det var jo meget fornemt job, hun havde. Jeg er så fornem at bo på et stort slot. Jeg er da også fornem. Jeg bor også på et stort slot. Ej, der står i det her blad. Hende nede i byen har fået den mest forfærdelige kjole. Jeg har hørt, at gartneren er vild med købmandens datter. Nej, er det rigtigt? Kongerige er der jo ikke kun slottet og sådan noget. Nej, der var også et helt almindeligt sted, boede der en fattig familie. Moderen i familien havde ingen tjenestefolk, så hun lavede alt selv. Hun vaskede tøj, gjorde rent, lavede mad osv. Hun synes godt nok godt, at hun ville lære lidt mere rig. Jeg vil ønske, jeg var rig. Han passede gården og alle dens dyr, og han havde mange marker, der skulle pløjes, haves og sås. Han var en mand, der arbejdede meget hårdt. Jeg vil ønske, jeg var rig. Så jeg havde en masse karer til at hjælpe mig. De to af dem var moderen og faderen meget stolte af. Den ene bror var meget klog. Han vidste alt, hvad der stod i aviserne og kunne dem udenad. Socialdemokratiet har fået ny formand. Renten stiger, der kommer regn i juni og bla bla bla. Den anden bror, Børge, var også meget klog. Han kunne alt med bogstaver og tal. L. Du siger. Du siger 4. 100 siger 200. Johans visdom havde ingen grænser. Den tredje søn var de ikke stolte af. Ham kaldte de klodshands. Han læste ikke aviser, han kunne ikke sygetabellen. Så han var ikke så klog som de andre. Han ville hele tiden bare lave sjov og ballade. Tøj, der aldrig skal vaskes. Syltetøj. Isen kom, stod der i den. Man skal også få dem til at grine.
Den mand, der gør det, vil gifte sig med prinsessen. Nu er bare tage ud og se, hvordan det kan blive gift med prinsessen. Vil du få den hvide hest? Papa! Du kan få den sorte hest. Tak, min gode far. Hvor igen? Min kloge brødre skal til slottet og fri prinsessen. Jeg er også med. Nej, du er ikke klog. Var det det? Du får i hvert fald ingen hest at ride på. Jeg er ligeglad. Jeg tager det bare med gedebøger på. Sikke en fin fugl. Den kunne jeg godt komme til at bruge. Ej, sikke en flot træsko. Ej, sikke noget fint hudopfyder. Det kommer jeg nok til at skulle bruge. Velkommen, du er frier nummer 66. Hvad er dit navn? Mit navn er Knud. Melder frier Knud. Goddag. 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 Hvad vil du fortælle? Jeg skal vist også stege hattekyllinger. Her er godt nok varmt herinde. Det er fordi, at vi steger hanekyllinger i dag. Du er ikke væk. Det kan jeg godt forstå. Han er ikke fornem nok til dig. Velkommen, du er frier nummer 67. Hvad er dit navn? Mit navn er Borg. Melder frier Børge. Goddag. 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 Hvad vil du fortælle mig? Her der er lidt varmt herinde. Det er fordi, at vi steger hanekyllinger i dag. Og de bliver rigtig gode. Du er ikke væk. Ud af min butik. Eller din butik. Ja, han er ikke fornem nok til dig. Du er frier nummer 68. Hvad er dit navn? Hans, flyt dig, så jeg kommer ind. Melder frier 68. Hans. La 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 la. Goddag. Goddag. Det er fordi, at vi steger hanekyllinger i dag. Passer for min fuglestegt her. Ja, hvis du har en gryde. Ja, jeg har en perfekt gryde her. Jamen, hvad med sovsen? Jeg har noget meget fint mudderpluder sovs her. Dejligt. Dig vil jeg giftes med. Du kan svare for dig, og det kan jeg lide. Hurra! Jubi! Prinsessen vil giftes med mig!
og så klapper I.